Du er pårørende til en Addison-patient. Det kan fx være en partner eller et familiemedlem, en god ven eller en nabo, som altid er klar til at hjælpe. Dette betyder utrolig meget for patienten. En særlig risiko ved Addison er en Addison-krise, og det skal I begge være godt forberedt på. Gennemgå alle relevante oplysninger som behandlende læge, praktiserende læge, hvor patienten skal indlægges i en nødsituation, forholdsregler i stresssituationer, samt hvor disse oplysninger findes. Dette gælder også den daglige medicin og Zolocortef til nødindsprøjtning. Det anbefales at opbevare det hele samlet, eventuelt i en nødtaske. Aftal efterfølgende, hvad du skal gøre i en krisesituation, hvem der skal ringes til og hvad der skal siges, og hvordan I kommer til sygehuset. Hvis patienten er stresset, bliver syg eller får feber, skal du sørge for, at han eller hun tager flere piller. En Addison-krise opleves forskelligt fra person til person. Vær opmærksom på åndsfraværelse, usædvanlig træthed, kvalme eller pludselig uforklarlig kuldefornemmelse. Giv straks flere piller. Kaster personen med Addison op, får diarré eller mister bevidstheden, skal du være klar til at give en nødindsprøjtning med Zolocortef hurtigst muligt. Se her, hvordan det gøres. Kontakt straks lægen, lægevagtens akuttelefon eller den medicinske akutafdeling og tag derefter hurtigst muligt på sygehuset. Når I er hjemme igen, så tal hele forløbet igennem. Hvad skete der, og hvordan er det gået? Således er du godt forberedt til en Addison-krise.